Hvad koster et super lækkert komfur eller ovn for Ilve? Og hvad kan det? Jeg har besøg fra Louise i dag. Kommer fra Ilve Danmark. Vi har været så heldige at få et nyt showroom her hos Køkkenfreak i deres lækre lokaler. Og vi glæder os helt vildt til samarbejde. Louise, de her komfurer, de kan jo nærmest alt jo. Det kan de. Der er et væld af farvemuligheder, så man kan selv designe sit komfur. Forskellige greb, man kan få på. Vi har både messinggreb, bronze, kobber, krom, rustfrit stål. Vi har nanoteknologi på vores brændere, så det er meget nemt at rengøre. Vi har reduktionsvarmeplade som en af de mange gadgets, man kan få til komfurene. Så man kan reducere varmen, bruge små bitte gryder, riste kaffe, varme smør osv. Der er kommet helt nye ovenrum med Easy Clean i hele ovenrummet. Og så er der selvfølgelig softlock på. Ja, det er emulsion, det gider jeg ikke. Nej. Så det er heroppe? Det skal være gas. Yes. Men så tænker jeg, så skriver jeg lige priser ned til det her. Jamen, det må du meget gerne. Det koster det samme, uanset hvad for en top du vælger. Ja. Og så kunne du måske vælge den, hvis det skal være lidt neutral, så tage den mat sorte, ligesom det derovre i farve. Ja. Og så måske med kromgreb eller bronzegreb. Ja, ja. Okay. Så man kan man har lidt mere plads her, men så til gengæld lidt mindre. Ja. Og vi skal selvfølgelig have gang i ovnen også. Vi skal nemlig have bagt noget focacciabrød. Line, hvad har du i ovnen? Jeg har bakt med Hans. Det er en fransk kage. Men det er klart, hvis du skal man skrue op eller ned? Med bagplade og sådan. Det var ned. Så gør man sådan. Vi har den på 200, fordi vi skal have knækbrød ud af ovnen nu. Og Allan Ryberg, tak fordi du kunne deltage her i dag. Hvad er du egentlig en for en mand? Hvad er jeg for en mand? Ja. Jamen, jeg er sådan en, der nørder med køkkener. Ja. Og gerne, når kunderne vil have noget, der er rigtig specielt. Ja, og du har noget med her i dag? Ja, det kan for eksempel være de her hånddrejede knopper. Ja. Det er lavet i egetræ. Det er lavet i 8.000 år gammel moseeg. Til vores dejlige event her i dag, der har vi jo fået lækre italienske hapsere fra Tina, fra Abatito. Fra Tina, træd lige nærmere. Jeg troede lige, det var mig, der var de italienske hapsere. Ja, det er det også. Disse to grønne farver. Ja. Hvordan står de egentlig til det her grønne komfur? Jamen, der er ikke noget, der ikke står til en god grøn pesto fra Gilman. Og det andet end noget tilata olie, og det var også sikkert. Ja, det er smuk. Nå. Og smuk komfur. En dejlig dag i går hos Køkkenfreak. Går du op i køkkener? Så kom til en aften, hvor Ryberg, Appetito, Ilve og Køkkenfreak, vi holder faglige oplæg om hvert vores fagområde. Det bliver hyggeligt. Mere information følger.